Jeg vil nu gennemgå beviset for potensfunktionens A-formel, som er en formel, som der siger, at A er lige med log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1, hvor at y2, y1, x2 og x1 altså er punkter på selve funktionen. Det er 2 punkter, x2 og y2 og y1 og x1. Her har jeg så opsat selve funktionen for de to for de to punkter, altså x, y1 og x2, y2. Og det har jeg sat ind i standardformlen for en potensfunktion, som der altså hedder, at funktionen af x vil være lige med b gange jeg altså siger, at funktionen af x vil være lige med b gange x1 i x i a'ene, lige med, altså punktet y, som der så er funktionen af x. Her har vi opsat det som 2 punkter, hvor vi altså i teorien kender x1 og y1 og x2 og y2. Og derfor har vi altså 2 ligninger med 2 ubekendte, som er de samme ubekendte, og kan derfor løse det, som vi vil løse en hver anden af den slags ligninger. Og det gør vi så først ved at isolere den ene af vores 2 ubekendte, og i den her situation så har jeg så valgt at starte med at isolere b'et. Det som vi så har gjort, det er, at vi har sagt b gange x1 i a'ene vil være lige med y1, og hvis vi så dividerer med x1 i a'ene på begge sider, så får vi altså, at b er lige med y1 divideret med x1 i a'ene. Det kan man så sætte ind i funktionen, så vi sætter, det gør vi her på næste dias, hvor at vi så har, at y1 divideret med x1 i a'ene, det er altså det gamle b, et udtryk for b, der har vi jo lige fundet ud af, hvad det samme som b, gange x2 i a'ene er lige med y2. Vi har altså bare sat det, som vi har fundet ud af, et udtryk for b, ind på b's plads i den anden ligning. Og nu vil jeg så gennemgå hele beviset, som vi ser her, hvilket kan virke en smule uoverskueligt, men nu tager vi det trin for trin. Hvis vi der er en brøkregneregel, som der siger, at hvis man har noget, som der står ganget ind i brøken, så kan man sætte det op i tællerens plads. Og det er så det, som vi har gjort her. Så vi har gået fra at sige gange x2 til at i a'ene, til at sige y1 gange x2 i a'ene, divideret med x1 i a'ene er lige med y2. Man må så selvfølgelig også gøre det modsatte, hvor man sætter noget fra tællerens plads ned og ganger, som der er ganget med den anden tæller, ind, så den bliver ganget ind i brøken. Det giver det samme. Og det er så det, som vi har gjort her, hvor vi har sat y1 ned ved siden af, så den siger y1 gange x2 i a'ene, divideret med x1 i a'ene, er lige med y2. Vi kan selvfølgelig altid dividere y1 over på den anden side af lighedstegnet nu, fordi det er sat uden for selve brøken. Og det er så det, som vi har gjort hernede, hvor vi har x2 i a'ene divideret med x1 i a'ene, er lige med y2 divideret med y1. Og nu skal vi jo huske på, at det vi rigtig gerne vil have isoleret, det er a. Og det er sådan så, at hvis du har en brøk, og det er i potensregnereglerne, hvis du har en brøk, hvor du har både nævner og tæller opløftet i samme potens, så må du altså sætte en parentes rundt om brøken, og så sætte potensen uden for brøken. Og det er så det, som vi har gjort herover, hvor vi har parentes x2 divideret med x1 opløftet i a'ene er lige med y2 divideret med y1. Og det vil så være lige med, at for så at fjerne vores
vores a-funktion, så kan vi så sætte det i log. Det vil gøre det lidt nemmere senere hen. Hvis vi siger log til x2 divideret med x1 i a'ene, vil være lige med log y2 divideret med y1 i a'ene. Nej, bare divideret med y1. Og her ved vi jo så selvfølgelig, at hvis man gør noget på den ene side af lighedstegnet, så gør man det også på den anden side af lighedstegnet, fordi det jo skal være lige med det samme. Og det er så derfor, at vi har valgt også at putte log på y'erne side, selvom at de ikke er opløftet nogen potens. I hvert fald, så er der en log-regneregel, som der siger, at hvis du har noget, hvis du sætter log til noget, som der er opløftet en potens, så kan du tage din potens ned og gange med dit log-stykke del, og så vil du få den samme, så vil det blive til det samme. Så det er så det, vi har gjort. Så vi siger a gange log til x2 divideret med x1, og lige med log til y2 divideret med y1. Og det smarte ved det er, at nu kan vi så dividere med vores log til x2 divideret med x1, og på den måde få isoleret a'et herover. Og det er så det, vi har gjort. Så nu har vi noget, som der hedder a lige med log y2 divideret med y1, divideret med log x2 divideret med x1. Men det er jo en smule uoverskueligt. Der er der heldigvis en anden logregneregel, som der siger, at hvis du har log til noget divideret med hinanden, så er det samme som at sige log til for eksempel y2 minus log til y1. Så du skal bare sætte en log-funktion på både nævner og tæller, og så trække nævneren fra tælleren i log-funktionen. Og det er så det, som vi har gjort, så vi ender ud med at få, at a er lige med log y2 minus log y1, divideret med log til x2 minus log til x1. Og på den led, så har vi altså bevist, at det er formlen for a'erne i potensfunktionen. A-formlen.